Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til det 6. afsnit i anden sæson af Kan det Soda Streamers! Og i dag der har vi, hvad vi nok synes er et ret ulækkert afsnit. Fordi i dag, der har vi alt godt fra havet. Jamen, Gulle? Ja? Er der mere at forklare, eller skal vi bare springe direkte ud i det? Der er mere at forklare. Ja. Til alle jer, der ikke har set med den her serie endnu, så gælder det simpelthen om, at vi har den her SodaStream-maskine, hvor vi simpelthen bare skal prøve at få brug i en masse forskellige ting. Og hvis du har nogle gode forslag til, hvad vi ellers skal SodaStream, det vi har med i det her afsnit, så står der et link nede i beskrivelsen, hvor I kan se alle de ting, vi nogensinde har SodaStream, så kan I komme op med nye ting. Så lad os komme i gang! Jeg har kigget på den her lidt tid, og det er altså en tunpaté. Og imens Moller han får åbnet den der, så kan jeg lige sige, at hvis I ikke allerede har abonneret på min kanal, men regelmæssigt ser med i mine videoer, så tager jeg tryk lige hernede, fordi så popper alle mine videoer op i jeres newsfeed. Og ja, så er jeg opdateret med hver gang, der er nyt. Den er da egentlig ikke så slem af den. Det lugter meget af tunsalat egentlig. Åh, jeg fik fisk i øjet! Altså, det er ikke fordi, jeg ikke kan lide fisk. Jeg kan bare ikke lide lugten af det. Det er heller ikke fordi, jeg ikke kan lide fisk, men jeg kan ikke lide fisk. Har en meget mærkelig konsistens. Men smagen er jo egentlig fin. Det smager af tunsalat. Men der er ikke noget, der ligner brus i det der. Nej. Lad os komme videre til den næste ting. Ja! Så tror jeg, vi går direkte fra en tun til nogle karibider. Jamen, hvad betyder det? Det er sild. Så det er faktisk karisild. Det lyder som andre salg. Bon appetit. Der er ikke brus i. Nej. Ej. For øjeblik kan jeg ikke gå her. Det er altså bedre ovenpå et stykke franskbrød. Det er bedre bare at smide den ud. Altså, jeg kan hverken lide sild, og jeg er heller ikke stor fan af karry. Så det er den perfekte ting, vi bare lige kunne finde til mig. Jeg kunne godt lide den. Jeg tog en portion mere. Du er fandme ikke normal. Men Gulle, vi skal videre til noget, som jeg ved, du ikke kan lide. Og det er altså ikke deres makrel, men det er vores makrel i tomatsovs. Vi skåler på makrallen. Ja. Der er brus i. Det er det faktisk. Det har jeg ikke regnet med. Men det er faktisk ret klamt. Jeg synes faktisk ikke, det gør ikke noget for smagen, som det plejer at gøre. Det smager nøjagtigt af det samme. Der mangler bare et stykke franskbrød, og så mayonnaise og må. Ja, og så en skraldespand, man kan smide det i. Det var utroligt. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at der var noget som helst, der ville få brus i sig i dag. Nej. Lad os komme videre til den næste. Okay, Gulle, så der er 10 fisk i et akvarie. Ja. To drukner, 4 svømmer væk, og 3 dør. Hvor mange er der tilbage i akvariet? 10. Ja. Jeg tænker mig slet ikke om, at alligevel får en rigtig. Så er det en rigtig dårlig gåde, du har fundet. Det er fordi, der er mange, der er sådan, jeg tænker mig, der kan være én tilbage. Man kan jo ikke svømme ud af et f***ing akvarie. Hvad skal vi nu til, Gulle? Nu skal vi til det allermest sjældne, man kan fange i havet. Ja. Fiskefrikadeller. Nogle tykke nogen. Nøj, det begynder at lugte herinde. Skål! Det er blevet koldt. Det smager sådan set fint nok, men der er ikke brus i. Der mangler bare noget remo. For det var lidt kedeligt. Det gider vi ikke kigge mere på det her. Lad os komme videre til næste. Og næste ting, det bliver sådan noget, jeg ikke lige ved, hvad er. Men det finder jeg ud af, når jeg lige læser på den. Marinerede bider. Så marinerede sild. Pretty much almindelig sild. Ej, det sprøjter på mig! Op mit øje! Den er helt frozen. Let it go, let it go! Lige meget hvordan den her smager, Molle, så smager den godt nu, okay? Okay. Det smager godt nok godt. Jeg kan ikke lige finde ud af, om jeg kan lide den eller ej. Den smager godt, det gør. Ja. Jeg kan ikke lide... Jeg kan ikke finde ud af, om jeg kan lide den eller ej. Den smager godt, det gør. Jeg lader en god ældre. Jeg gemmer den senere. Var der brus i silden? Nej. Nej, det var der ikke. Og lad os så gå videre til den næste ting. Ja! Yeah! Som... Ej, en lille lækker krabbesalat. Det har jeg ikke hørt om før. Det er heller ikke. Må det luft? Det dufter faktisk fint. Det dufter faktisk godt. Nå, lad os prøve. Det kan være, at vi faktisk får en ting, som er sådan voldgod. Hmm.
alle kraftede med krop. Jeg tror lige, det er det, jeg vil tage som den første. Puha! Boom shakalaka, fy for helvede! Hold da, kom her, kom her. Den næste ting, vi putter i dig, det skal bruges i! Ja. Og det nu. Okay, så den næste ting, vi skal have nu, det hedder varmrøget norsk laks. Så når vi åbner, så siger vi hallo på dag og hallo på mig. Det dufter vel egentlig fint. Skål. Skål. Smager det her faktisk ganske okay. Det smager helt fint. Kan vi få lov til at få den næste ting? Ja, og den næste ting, det er umiddelbart rigtig klamt. Det er fiskeæg, aka kaviar. Ej. Hvorfor de røde? Fordi det kommer fra en rød spætte. Åh, kæft, den var dårlig, mand. Det er bare en til en af dem klækker, så kommer der en valros ud. Hvad fanden er det for en stank? De rejser sig! Det rører den ikke engang. Det var sgu da egentlig dumt. Ved du hvad det lugter af? Det lugter af hamsterbur. Det har en snært hamster, ja. Ja. Prøv lige at overveje det. Sådan noget her, ikke? Små f***ing æg. Det er sådan noget mega rige mennesker, de går ned og så giver de 150.000 for sådan en. Ja, den smager rigtig saltet. De kan lige så godt købe de billige til 20'er nede, altså brusen. Der er ingen forskel jo. Det er vel for fanden stadigvæk fisk. Gør æg. Nej, de dyre kommer fra hare. Skål. Ej, det var rigtig klamt. Føj! Og nej, der var ikke brus i. Og ja, jeg synes, vi skal til at komme videre nu. Men noget, der bliver endnu klammere, jo. Ja. Det er den, jeg sidder med i hånden. Ej! Ad! Det er ansjoser. Jeg kan ikke fordrage ansjoser. Det lugter ikke engang slemt. Gør det ikke? Næ. Hvorfor var det så slemt sidst? Det lugter af peber. Jeg skal vaske min hånd. Hej, jeg er lille ansjoser, jeg er klam. Ja. 3, 2, 1. Hvad fanden den knækkede? 3, 2, 1, nu! Ej, ej! Det er rettet. Lad det på min hage. Det drød på den bunden. Lad os prøve. Jeg vil ikke! 3, 2, 1! Lad os prøve at tage en bid. Nej. Molle, kom der, Molle. Det var rigtig klamt, den her. Uøj, den der tjoks, mand. Og ingen brus i. Og det var helt klart den klammeste, vi har haft med indtil videre. Ja, og vi har lige en ting mere. Ja, vi har den sidste ting endnu. Ja, hvad er det? Det er en helt rød øre. Er det ikke makrel? Det er en helt rød makrel. Få den væk fra mig, jeg synes, den er ulækker og grim. Det synes jeg nok, du er. Ja, det er jeg ligeglad med. Det er da egentlig okay. Så det vi gør nu, det er, at vi aldrig nogensinde tager fisk med igen.
det var et lærerigt afsnit. Ja, det var rigtig lærerigt om, at det skal vi ikke gøre igen. Ja. Det var alt, hvad vi havde til det her afsnit. Hvis I kunne lide det, så husk at smide et like, fordi det vil jeg sætte super meget pris på. Min kanal, den kan I trykke abonner på hernede, hvis I ikke gør det i forvejen. Og så popper alle mine videoer op i jeres newsfeed. Mollers kanal, den står i outroen, og han vil også rigtig gerne have flere subs. Og vores sociale medier, de står heroppe, hvis I kunne lyst til at følge dem. Og ellers, så ses vi igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Jeg har engang hørt, at hvis man har 17 ender som kæledyr, så er man underlig.